I dag er den 8. december, og jeg vil vise jer, hvordan I kan lave de her hårelastikker, som kunne være en sød gave til en veninde. Først så skal du bare bruge noget elastikbånd. Jeg har købt det her på eBay, for der er det klart billigere end i stofforretninger eller sådan en bandue hobby. Og så skal du bare bruge noget pap eller karton, som du kan sætte det rundt om. Jeg starter med at prøve det her bånd rundt om mit håndled, så jeg ved, hvor langt det skal være. Der skal også være plads til en knude. Og så klipper jeg simpelthen bare en masse stykker ud fra den model, jeg lige lavede. Når jeg så har klippet dem, så skal der jo bare bindes knuder på, og ja, det kan I jo se, hvordan jeg gør. Det er bare at binde en knude. Så for at de ikke travler i enderne, så brænder jeg dem lige, så det smelter. Det skal man nok være lidt forsigtig med, sådan, så der ikke bare går ild i det hele. Men det afslutter bare enderne sådan på en fin måde. Så sætter jeg dem fast på det her stykke pap, jeg havde klippet, og jeg laver bare nogle forskellige farvekombinationer. Og udover at bruge dem som hårelastikker, kan man faktisk også bruge dem som armbånd, hvilket ser ret sødt ud. Og så har du bare en masse søde gaver til alle dine veninder. Jeg håber, I nød videoen, og husk at se med igen i morgen.